Planen er klar. Jamen, det er at få en forholdsvis god sæson i år og lære en hel masse, så man videre kan bruge det til noget endnu bedre. Eventuelt til noget mere professionelt i udlandet på et eller andet givet tidspunkt. Men hvad det er, Niklas gerne vil bruge sin erfaring fra FDM Sport til, er stadig hemmeligt. Nu vil jeg ikke løfte nogen slør endnu, fordi vi har allerede nogle planer i gang, men det vil eventuelt være i Tyskland 2017. Ikke fordi at det overhovedet kan lade sig gøre endnu, men vi har en plan, der er i gang, og vi arbejder på det, så det skulle gerne blive sådan spændende på tidspunkt i hvert fald. I mellemtiden skal 2016 bruges på at promovere den sport, han brænder for. Det er fedt nogle gange, at, og især nu, når det kommer på tv og så videre, at vi kan få lov til at slå det lidt igennem, så vi kan få lidt af det her håndbold og fodbold. Ikke fordi det er nogle dårlige sportsgrene overhovedet, men bare så vi lige kan slå lidt igennem med det her benzin i blodet og dunsen af røg for bilen af nogle gange. Så det er fedt, at vi kan slå igennem med motorsport her i Danmark, og det er helt klart stigende grad, ikke? Og det håber Niklas Fogtmann vil få motorsportpublikummet på plads. Tag børnene med ud og se noget kanonfedt race, se nogle mega fede overhalinger, og mærke den her stemning, der omkring motorsport. Og selvom der er masser af erfaring i feltet, så tror han på sejr. Fordi jeg er en god teknisk kører. Jeg bruger hjernen, og så kører jeg også stærkt.